står vi her med sådan en her. Pas på, du ikke taber med to hænder på den. Ben og Tan, I har simpelthen lige vundet Dansk Melodi Grand Prix 2020. Mm-hmm. Det dumme spørgsmål, hvordan har I det? Altså, fantastisk! Og vi ved godt, hvem der har haft en lille finger med i spillet. Ej, der har virkelig, virkelig været mange, som har støttet os og som har hæppet på os, og det har virket helt uvirkeligt, og man har jo altid sine doubts, specielt når man er to unge. Mm-hmm. Kalder mig selv ung, håber jeg også. Og jeg er så glad for at se, at jeg føler mig så sikker på scenen igennem det hele, bare fordi jeg vidste, at der var nogle af Danmarks, eller Sveriges også dygtigste sangskriver, Linnea Depp, Jimmy Jensen, Emil Ej, I fandme nogle af de fedeste kreative mennesker, jeg kender. Men alligevel er man nervøs for, når man står der, og der bliver slået på trummer. Det er sådan lidt op og ned. Nogle dage kan man være sådan lidt, vi vinder. Andre dage er man sådan lidt, ej hvor vi dårlige. Ej, de andre er meget bedre. Bla, bla, bla. Det er jo fantastisk at stå her og så faktisk have vundet. Ja, altså. Det er det sgu. Hvornår følte I ligesom, okay, vi havde den i aften. Var det efter første gang, eller var I ikke sikre på at gå videre til superfinalen? Altså, jeg noget jeg ikke engang at tænke, tror jeg. Nej. Fordi vi stod bare og snakkede med Sander, og så skiftede vi Emil, som vi nu kunne, når de stod backstage og stod og sørgede for at trække vejret. Den var vigtig i aften. Den var virkelig vigtig. Den har været vigtig de sidste tre dage at trække vejret. Fordi man kan virkelig hurtigt besvime, hvis man det trækker. Det var sådan noget med, da jeg prøvede, vi havde sådan en lille tuner derude, og man skal putte et jackstick ind i sin guitar. Og jeg kunne simpelthen ikke bruge den her. De så sådan her, og jeg kunne ikke få den ind, og så prøvede jeg at dreje på min guitarstreng på et tage sig, og det var sådan noget. Fedt, jeg er lidt tilbage. Ja. Det var sgu hårdt. Ja. Og nu skal I simpelthen med til Eurovision i Rotterdam om 2 måneder. Hvordan bliver det? Fandme vildt. Virkelig fantastisk. Altså hvad? What the heck? Det bliver helt fantastisk. Vi skal stå der og præsentere Danmark. Jeg tror, vi begge to har så mange gode minder med Rotterdam. Med Eurovision. Altså den idé med, at så mange lande kommer sammen for at samle denne fantastiske ting og musik. Og det er fedt, at vi får lov til at være med i det. Jeg har aldrig forestillet mig, at jeg skulle stå på til Eurovision. Jeg havde aldrig forestillet mig, at jeg skulle stå til Dansk Melodi Grand Prix. Men hvor går der? Og apropos Eurovision. Du har tysk baggrund. Du har spansk baggrund. Er det noget, der kan hjælpe jer? Min far kan endelig se det. Han har skrevet så mange beskeder til mig. Ej, kan du ikke sende et link? Ej, kan man ikke se det et eller andet sted? Fordi han bor i Spanien. Så nu kan han endelig se det. Og jeg behøver ikke tage min familie med fra Tyskland mere. Ja. For det at se nogle optræderne, de kan bare se det hjemmefra. Det er sgu, det er sgu wonky. Hans fætter og søster er her i dag fra Tyskland, det derfor. Ja. Vi glæder os i hvert fald rigtig meget og krydser fingre og hæver på jer fra nu af og frem til vi når til 14. maj, anden semifinale i Rotterdam. Tillykke med det. Tusind tak. Mange tak.